I dag er det søndag, og vi skal ud og samle ind til børns vilkår. Mig og far. Men vi skal lige have bussen, for vi skal gå i Hassel. Jeg kunne ikke lukke den. Så vi skal lige op og have bussen, og så tager vi til Hassel, og så har vi to ruter, vi skal gå på børns vilkår. Så er vi nået ned på Rønnehavn. Og vi har fået vores mærker på. Nu skal vi bare lige have bussen. Kører til Hassle. Så er vi nået til Hassle. Ja, men vi skal lige være sikre på, at vi har numrene på ruten. Det ved jeg sgu ikke. Så er vi simpelthen nået til et hus, hvor der faktisk ikke er et hus mere. Ja, den her elinstallation er ikke brændt af. Der har været brændt her. Hvornår har der været brændt, skam? Det er længe siden. Nå, det har jeg slet ikke hørt noget om. Nej, det er sådan helt mærkeligt, at der bare er ydre huset. Der er ingenting. Når man skal banke på, og så er der bare slet ikke noget hus. Der er bare gavlen. Der er bare gavlen. Nå, vi hopper videre. Vi hopper videre i Hassel. Vi har lige været inde hos en søde dame i Hassels stof. Hun er sød. Kan lige se, hvad vi har købt til turen, ikke? Ja, vinderbrød. Er det nummer 8, det der? Vi er faktisk nået helt ned til Haslehavn nu. Et hyggeligt hus, det der. Så nu vil jeg gå op og banke på. Så var vi lige inde hos en herresød dame, hvor vi fik sodavand. Smil lige, skat. Vild sød dame. Nu... Ja, vi fandt lige en fiskemand også, som vi kan handle fisk hos, når vi flytter til Hassle. Det er lækkert. Nyfanget fisk. Så blev vi færdige med første rute. En masse gader i Hassle. Men vi har været så gode, så vi har valgt to ruter. Så der, fordi vi er blevet for tykke. Vi har spist alt for meget fløde de sidste par dage. Både ævlegrød med fløde og jordbær med fløde. Jordbærgrød. Eller jordbær med fløde har vi spist. Og nu kommer vi til at købe nogle donuts til turen. Så vi skal gå ekstra langt. Men nu går vi i gang med anden rute. Og vi har i hvert fald Malerstræde og Præstegade. Ved du, hvor det ligger? Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Vi har i hvert fald fået... Vi har i hvert fald fået over 500 kroner indtil videre, ikke? Så det er den start. Nu har vi gået i hvor mange timer, skal? Halvanden time. Halvanden time. Og jeg er sikker på, at vi har fået over 1000 kroner. Den er godt nok tung nu. Og vi mangler... 22 huse. Så er vi færdige på to ruter. Så er vi færdige på to ruter. Så har vi gjort dagens gode gerning. Så har vi taget cirka 176 huse. Ja, dejligt. Og så vil Flemse, han vil gerne gå hjem til Rønne. Igennem skoven. Så det er lige halvanden times gåtur hjem også. Ja, du sagde halvanden times gåtur. Jeg er 7 km hjem. Jamen, så gør vi det. Vi skal bare lige have en sandwich med på vejen, tror jeg. Lige til at gumle på til vores pitstop. Men vi knokler videre. Så blev vi færdige med alle vores skader. Hej. Vi har i hvert fald fået samlet over 1000 kroner, så det er helt vildt flot. Så skal den bare afleveres i Mærko i Rønne. Og det gør vi enten i dag. Nej, det er ikke i dag, det er søndag. Så det gør vi i morgen. Går vi ned med bønnen. Og lige nu så går vi ned på havnens venner. Og drikker en iskold sodavand. Ja. Så det var lidt om i dag. Det blæser helt vildt.